alle sammen, og i dag skal vi på opdagelse i den farlige skov. Kom lige her. Ja, dig, jeg sagde det til. Hvis der er noget farligt, er jeg på sagen. I dag, og nu er vi så kommet til den her skov, hold til kæft, og den er virkelig svær at finde ud af selv. Vi er lige faret vild, men heldigvis er vejen. Og nu skal vi så derned, for her er blokeret. I kan så ikke se det, men bag jer er en kæmpe vejarbejde. Så derfor er vi nødt til at gå i gang i skoven, som der er mega svært at finde ud af. Jeg tager lige sådan en her, for at få det hjem. Så nu er vi kommet til skoven, og der er også en rimelig uhyggelig ulv derhenne. Lad bare med at filme på den. Den kommer bare efter os. Og det er derfor, min hund står og knurrer af den. Og nu vil jeg vise jer, hvordan man bygger trolde i min. Det er sådan her, jeg bygger trolde. Det her er sådan, min hund bygger ulve. Det er bare en dejlig dag. Hej alle sammen. Vi har lige været i jeg skulle lige til at sige skumpen, men nej, i skoven. Og ja, vi legede bare en lille fangeleg. Den var sjov. Ikke også? Ja, den var meget sjov. Nå, men nu må vi hellere til hjem, for mit hjerte banker så fucking meget. For i dag, hvis I gerne vil have mere til mig, så husk like og subscribe, og det gik ikke så dårligt med at plukke, for jeg ramte mig selv. Jeg har stadig krampe i mine ben. Og farvel folkens, hej hej!